Willkommen zu einem Video. Wir werden nur bewertet von Worten heißen. Und so werden wir auch immer. Oh. No. Why? Oh, I need to say why. Okay, I'm just gonna knock one in. Damn it. Sally falls. It's gonna come to skills. It's. Kom igjen, ikke hår. And look at that fucking season. Yeah, it's a job. They are. You're in a movie pain. Boom. Ow. Boom. Oh. Oh my god. Okay, we just got an ule. Vi vil bruge hele episoden på at spille den her bane. Bare se. For nu er det mere kun finde det sjovt. Sådan dejligt. Bedre klar, så. Hvorfor prøver jeg faktisk ikke ham mere? Det har jeg tænkt over nogle gange. Så er sikker på, at man kun kan klare den her der. Oh, wow. Så skal jeg bare nu. Op! Ja. Au! Au! Ah! Oh my god! Oh my god! Fuck, jeg skal lige ind i min løb. Au, jeg glemte at trykke op. Det er vigtigt, at jeg ser den ved at gætte det, men måske den første gang. Yes. Okay. Wait. Okay. Det ligner, at jeg tager min. Det er godt.